Godmorgen derude. Det er den 23. august, og jeg er på efterårsfiskeri, på havørredfiskeri. Men egentlig er jeg på vej til Skagen for at fange tunfisk. Jeg er blevet indbudt, og selvfølgelig siger jeg ikke nej til det. Så jeg skal være med Jan Svendstrup og Helge Tesgaard på en båd over på Skagen. Vi skulle have fiske fra lørdag, men båden den er ikke blevet fri endnu, så vi fisker fra søndag. Vi tager ud søndag morgen meget tidligt for at fange makraller, så jeg skal lige slå noget tid ihjel. Det er fredag i dag. Det er fordi, jeg skulle igennem Elbtunnel. Det er jo noget forfærdeligt noget, jeg kører i. Og især om en fredag, når alle skal afsted. Så jeg, efter fyraften i går, klokken var meget sent. Jeg tror, det var 19.30. Jeg kørte klokken 20.30. Kom jeg helt herop, kørte op på den anden side af grænsen, for jeg heller ikke at komme til at stå i kø i Ellund. Og jeg er taget til Genderbugt igen. Hvor jeg havde fantastisk fiskeri. Jeg fangede omkring 20 eller lidt mere end 20 øre, jeg var her sidst. Det er den der dyvige hoved, både lav. Og jeg skal ud i min kampmaskine. Jeg har planlagt at være her hele dagen, også i aften og i nat. Så det er derfor, jeg har sat ringen i vandet. Ja, der er min soveplads. Der er nogle tennisketcher derinde, de hører ikke med til historien. Jeg glemmer at tage dem ud efter arbejde. Men jeg er klar til at gå i seng. Og klokken er 9.30 om morgenen, så selvfølgelig skal jeg ikke tænke på at gå i seng. Nu låser vi lige den her. Så er jeg klar til at gå ud. Jeg har kaffekur og vand og kaffe og madpakke og kold øl og det hele med. Og der er en synkeline. Den er der med en ordentlig stor flue. Så er der en flydeline her, klasse 4. Og så er der selvfølgelig min spindestang. Og i den der vandtætte aqua rygsæk. Der er selvfølgelig alt, hvad jeg siger, er proviant og toiletpapir, alt hvad man skal bruge. I sidetæskerne er pakket med grej og øller. Så jeg er klar til at gå i ringen. Jeg regner med, at jeg skal være ude i ringen nu her, inden jeg lige skal have den første pause og lige en lidt morgenmad. I hvert fald 3-4 timer. Altså før kl. 12 kommer jeg ikke ind på land. Det ser pissegodt ud. Dejligt let bølge. Der er en fredning derhenne, det ved vi godt alle sammen. Men jeg har jo Fishing in Denmark. Og der kan jeg jo se i flyringen lige nøjagtigt, hvornår jeg er på grænsen til fredningen. Så padler jeg igennem fredningen og tager helt ind i det inderste. Jeg ved godt, at man siger, at vandet er varmt og bla bla bla, men det får et skud. Jeg har mine force fins. Så det kommer til at gå stærkt, og hvis det skal gå endnu stærkere, så er jeg selvfølgelig også over på flyringen. Så Yes. Jeg skal slå fredag ihjel og halvdelen af lørdag ihjel, og så kører jeg lørdag tidlig eftermiddag, 13-14, så kører jeg op mod Skagen, så jeg ikke har så langt op. Skulle der ske et eller andet, skulle man få en punktering af det, jeg skal bare ikke komme for sent til tunfiskfiskeri. Men så hvis det ser godt ud, så tager jeg altså lige og giver den et lille skud i Ørnedalsbukken ved Maja Fjord. Det fiskede jeg meget, da jeg studerede i Aalborg. Så den får også lige en skud, men jeg brænder en hel dag, eller halvanden dag af nu her. Og jeg kommer til at fiske ind til kl. 22, og kl. 9.30. Yes. It's gonna be good. Vi ser nogen starter også en over and out for Chort ved Genderbugt. Så jeg røg ind i stimefiskeri, og jeg har haft 4 hook. Det er ikke den samme, at de kommer. Jeg har en rigtig pæn øje på her. Rigtig flot øje. Den skal vi lige have styr på her. Op på hjulet. Gider ikke alt det snør og kluder dernede i, men den følger pænt med. The nice trout is following the belly boat. Now I'm stuck in my camera. Sådan der, sidder lidt fast i GoPro'en, så. Sådan der. Så har vi den klar, så skal vi have den her. Og så skal vi have nettet ud. Sådan der. Så er vi klar. Så kan vi køre den. Det er fandme en fin øre. Er du tos? Ej, den er god. Og så ned i det der spritklare vand. Helt inde. Altså det er fandme ikke langt ude, jeg sidder. Jeg fisker flydering, fordi jeg kan ikke komme ud over det dybe her med det lette grej. Så
Lad os se, om vi kan få den op og ligge her. Fremragende, det er... Ej, den er flot. Så skal vi op på Skagen. For satan, det var nok en af de dårligste netninger, der er set i mands minde. Fuldstændig nybegynder. Man tager ikke fisken bagfra. Man kører den op og ligger i overfladen og så ind over nettet. Det kan godt være, at de der laksefiskere, de vil tage den fra enden af, men det kommer ikke til at ske hos mig. Sådan der. Op og ligge. Den sidder sgu egentlig meget godt. Sådan der. Hold kæft, den er fin. Er du sindssygt, den er fin. Så er vi lige og basker ind med den. Så er det så lige spørgsmål. Jeg skal jo på tunfisk fiskeri. På tunfisk fiskeri i morgen. Altså, måske skulle jeg tage en lægge den her i fryseren og så få en fisk med til hvad hedder det, noget aftensmad derop. Frisk fanget til noget aftensmad over på Skagen. Nå, men jeg vender tilbage, når jeg kommer på land. Den skal lige filmes. Over and out for trout. Ja, så kom jeg lige ind på land her. Fik lige set til det. Det er en... den er 56. Smider skæl. 56 cm, 56 cm fisk, og frisk fange, så der skal den fileteres og lægges på frys i aften. Og så har jeg frisk havørre, og skal lave havørre til den deroppe på Skagen i morgen, når vi skal til, så vi kan være friske til noget tunfiskfiskeri. Søen 56'er for morgen, beim Thunfischangeln om i Skagen. Wunderbar, schönes Ding, frisch gefangen, gerne bucht aus der Kampfmaschine Savage Gear. Skide godt, over and slut herfra, bye bye, over and out for trout, gerne bucht. Sådan skulle galt igen. Jetzt nicht wundern, dass ich Dänisch rede, das ist jetzt... Die Kamera. Så er den galt igen. Vi igen er bugt. Og igen er det en rigtig flot fisk. En rigtig schöne forelle. Den kriegen vi wieder auf die Rolle. Gotta put it on the reel. Very nice. Big trout. It's also be 55, yeah. Ich hab's gewusst. Über den dunklen Bereich, der ist auch das, ist eine schöne Forelle. Yes. Eine richtig schöne. Der hier geht weg. Ich bräuchte dich dann vielleicht, weil der geht ja wieder raus, ne? Der wird ausgesetzt. Jetzt habe ich genug gefangen, ne? Also eine passt schon. Hilft, man. Das ist auch ein 50er auf jeden Fall. Nee, nicht zum Drill. Ich wollte, du musst nur filmen, ne? Mit meinem Handy. Boah, der ist gut. Das ist echt auch eine schöne. Jetzt noch nicht in den Blasentang. Hoch hier liegen. Zack. Ah, ganz 50 ist es nicht. 45.
nehmen den hier in One Take. Wir schneiden den Film nicht. Hier habe ich auch so ein bisschen Windschatten. Hier treibe ich nicht weg. Ja, ja, die GoPro filmt, aber es geht mir ums Handy. Und zwar meine Jungs da in Hameln und ein paar andere, die kriegen jetzt einen kleinen Film auch noch. Und der geht nicht direkt vom GoPro aufs Handy. Ich habe diese, es gibt so eine App, die, das kann man tatsächlich machen, aber jetzt... Ich komme ungern mit ins Internet, meine ich deswegen. Ach so, nein, muss ja auch nicht. Muss ja auch nicht. So, Kamera, so. Ne? Ja, ja. Ach, ist die gut. Bist du verrückt? Das ist auch doch. Das ist ein 50er. Schwimmer, ne? Ja. So, Drange. Na, Jungs. Dann ist es mal wieder so weit. Eine Forelle habe ich. Jetzt muss ich noch. Oh, ich krieg den Haken nicht raus. Nee, mach mal aus. So, warte mal. Wenn ich den jetzt frei habe. Gott. Alles miteinander. Ja, das ist halb so wild, das kann ich nachher auseinander machen, aber. Achso, nee, dann kriege ich dann gar nicht durch, ne? Scheiße. Weißt du, du schmeißt da einmal hin. Ich habe hier die ganze Zeit, habe ich hier hinten um die Ecke gefischt, bis hinter das Schilf. Scheiße. Fliegen. Ich muss mal mit Fliegenfischen anfangen. Ja, oder Spiro. Nee, das mit diesen Überwerfen, das kriege ich nicht hin. Aber ich habe den kleinen Vorteil bei der Fliege, bei der regulären Fliege. Ja. Dass ich gucke, ne, mit den Bewegungen. Ich habe den kleinen Vorteil, dass ich keinen Lärm mache, wenn die auf flachem Wasser stehen. Ja. Weißt du denn, ich verscheuche sie nicht. Dann musst du dann überwerfen. Ja, jetzt muss der erstmal ein bisschen zu sich kommen. Dann kriegt er noch ein bisschen Luft. Warte. So. Ich wollte gerade sagen, sonst gibt es ja die Spitze. Nee, aber der war gut gehakt, aber der muss jetzt erstmal ein bisschen zu sich kommen. Der ist jetzt gar nicht, so. Ich habe glaube ich nur auf Stopp gemacht. Ja, dann mal ganz aus. Ja, Stopp passt ja auch, ja, dann fehlt er nicht mehr. Ja, ja. So, jetzt haben wir das alles unter Kontrolle, haben wir diese Forelle auch unter Kontrolle. Jetzt gucken wir mal. Du sagst, wenn es... Ja, ihr drückt da. Sehe das nicht. Jetzt sehe ich was. Haben wir? Jungs, Drange, direkt die Flotte, oder? Das müsste auch so ein 48, richtig gut in Futter, frisch, gerne bucht, wenn es am besten ist. Und den setzen wir jetzt aus, jetzt hier im Blasentank. Und da ist er weg. Yes, dann versteckt er sich. Super. Yes, Gennerbucht. Gennerbucht, der Best. Oh, und auch so Trout. Good morning, Will. Good morning and guten Morgen. Es ist Sonntag, die Sünde. Sonntagmorgen, klokken er 7:30. Og jeg har overnattet her ved Ertebølle, som jeg har vist et par videoer fra før. Det var en god fiskeplads. Eller det er en god fiskeplads. Vi fiskede meget dengang jeg studerede i Aalborg. Der er jo ikke så langt fra Aalborg til Ertebølle. Man kører direkte ned. Vi kører op. Altså igennem Ertebølle op forbi det der lille kulturcenter. Hvad hedder det? Sådan en udstillings... Så kører man direkte helt ned til vandet. Altså der er nogen der er så freje at køre ned helt ned. Men altså parkeringspladsen officielt den er her. Så jeg kan varmt anbefale, at man kører direkte ned. Det var fedt og overnat. Dejligt. Jeg har set det inde på den grund der. Jeg tror det er offentligt. Jeg tror sgu ikke, de er en, ja, hvor der er bålsted derhen. Der sad jeg lige og fik morgenkaffe. Der står to fiskere dernede. En fluefisker og en spindefisker. De har taget strækket først. Og egentlig den der med at gå hen over noget, der er nogen, der har gået i. Det er ikke det aller fedeste. Men jeg har siddet en time. Jeg var tidligt op. Jeg kunne ikke sove. Men jeg tænkte, jeg skal lige have kaffe. Så kom de. Og så gad jeg ikke den der, de der vedløb, man har. Med at skynde sig op og trække i vader, og så... Det vendte den første, ikke også? Det blev sådan et ræs. Og det er også så pisse pinligt, når man gør det. Så jeg har bare siddet og ventet og kigget på, at de her fisk er ikke fanget noget endnu. Nu stiller jeg mig. De er gået derned. Jeg tror ikke, man kan lige se, at hans flueline kommer op en gang imellem over vores kanten. Jeg går helt derhen. Det er sådan cirka 500-600 meter. Helt hen.
Og der kan man gå langt ud, det bliver lidt fladt, og så kan jeg fiske med vinden. Den er 4-5 sekundmeter syd, og det er jo helt perfekt til den plads her. Ærtebølle. Hvis I skal se det her, så i østen stiger solen op, ikke? Altså, bum. Og så den diametrale modsætning. Det derovre, det er vest. Så det der nede syd, og det er der vinden kommer fra. Så den går på langs. Når jeg kommer lidt rundt om hjørnet, så drejer den lidt. Kysten drejer højere om. Så bliver det lidt mere stille. Jeg vil jo gerne have det derude. Så det er det, jeg kommer til at bruge et par timers tid på, inden jeg skal op. Og jeg har ikke fået noget at spise endnu, men jeg kan jo ikke spise om morgenen. Inden jeg skal op og have en multikerne bolle med. Ja, det blev sgu nok marmelade. Jeg så godt derinde. Jeg så godt. Men jeg fik også en god mørk øl i går. En ale og en master brew. På tom mave sover man godt. Så jeg siger over and out for trout. Nu drikker jeg lige resten af den kaffe her. Og så går jeg ned og hygger med min klasse 4. Det er den her. Den tager vi. Den lille 4. Den har fanget mange fisk. Jeg skiftede hjulet ud, det endte gik fra bundløs. Så tog jeg mit reservehjul fra ICR. Det er den Sage, jeg har det. Det hjul, det gik bremsen i stykker. Og her har vi en lille... Den er oppe i solen. En lille... Ja, hvad er det for noget? Det er hjemmekreation. Det kunne være lidt vaskebjørn. Det kunne godt være lidt vaskebjørn. En god hale og en skarp krog. Nu prøver vi det. Hvis det ikke virker, så får det selvfølgelig, når det solen skinner på den måde. Og går ud fra, at der er en lille bit smule svæv i vand derinde. Så skal vi selvfølgelig have gang i kårbassen. Det er jo nødbremsen, hvis det ikke er andet, det virker. Så gør det der. I sådan en høj solskin. En lille kårbass. Nå. Men jeg vender tilbage. Når jeg kommer ned på pladsen, så skal I se lidt dernede fra os. Over and out for trout ved Ærtebølle. Jeg tror faktisk, at ham dernede, han står med fisk. Jeg er lige på vej ned af vejen dernede. Det er også en fluefisker. Det er faktisk ikke nogen spinfisker. Også en fluefisker. Der står sgu med fisk. Det gør han. Der er tre fisker hernede. Der står faktisk med en. Nej. Det gør... Jo. Jeg tror, han stod og fumlede med linen. Først en temmelig god fisk, eller så ville han have haft den inden for længst. Prøv at se der. Nu skal han have op på hjulet også. Gode fisk tager man altid op på hjulet. Ja, den står også med fisk. Ja. Lige se vandkvaliteten her. Det er ligesom jeg sagde, det er lettere grumset. Det er ligesom det skulle være. Det er en grumset. Nu ser ham igen. Fumler noget med den her. Det er det fint, ja. Ej, han står stadigvæk med den. Det må være en ordentlig en. Ellers så er han bare bange for at miste den. Jeg tager for let på den. Nu sætter han nettet under armen. Og fejder videre på hjulet. Ja, Søren, det er jo en springende fisk. Nu er lige oppe i vandet der. Så er han klar. Jeg går lige lidt længere henad, så jeg har lidt mere at bevæge mig på. Den står stadigvæk med den, den er stadigvæk ikke oppe i nettet. Det må være en rigtig blank fisk. Det må det sgu være.
Da haben die Nähte. Haben wir auch einen Fisch. Das ich kann. Ich bin ein Lied zu weh, bisschen vor der See. Oben auf, fast schwarz. So, wir kommen hin zu Fanger und ja, ich filme Falten. Im Flott Fanger. Und ein Flott Fischpolle holt so einen Skinner, lieb mir so. Also, ich sehe noch, ob der Erf fängt. Fantastisk. Limfjord røret. Den kommer til at smage. Hva? Det gør den. Helt sikkert. Det skal blive god på grillen. Ja. Jamen, on out for trout. Jeg har det ude. Så er jeg færdig med at fiske ærtebølle. Klokken den er 14.30. Det bliver ikke til noget. End en regnvejr. Men jeg er også glad for at køre, fordi nu skal jeg til Skagen. I søndag nu her, og jeg skal fiske tunfisk, blåfinnet tunfisk, sammen med Helge Tjesgaard og Jens Venstrup. De er på vej fra Københavnstrup, og så op til Skagen nu. Jeg tager skippermøde kl. 17, så jeg er på vej i havnen. Skagen Havn. Det bliver pissegodt. Det bliver hyggeligt, og det bliver sjovt. Jeg har aldrig fanget tunfisk før, og de har meldt en helt masse tun. Jeg har set en masse, der er bare ikke så mange, der er blevet fanget. Men nu håber jeg det på det bedste. Jungs og mails, guys out there. Ich bin unterwegs nach Skagen, ist der nördlichste Punkt in Dänemark. Es ist jetzt Sonntag, ich bin fertig bei Erdebülle mit dem Fischen, immer keine Forelle, aber es lohnt sich jetzt nach Skagen zu fahren, weil morgen geht's auf Thunfisch. Blauflossen Thunfisch. Es sind Tausende im dänischen Gewässer. Und wir fangen sie zu Forschungszwecke, die werden mit dem Transponder versehen, damit man mit dem Satelliten sie verfolgen kann. Das machen wir für die Forscher und wir dürfen sie fangen. Ich freue mich tierisch auf Blauflossen-Thun. Ich gebe eine Meldung, wenn irgendwas Neues ist. Ich kann ein bisschen vom Hafen filmen, da kommt noch was. Jetzt ist Sonntag und dann haben wir die nächsten Tage Thunfischangeln. Over and out for Tuna! Der skippermøde til tunfiskfiskeri. Derude, hvor der var en del tun, der sprang i forgårs. Så det er det, der er planen. Jeg kan sige, at jeg har masser af mærker endnu. Så det er bare at komme med dem. Jeg har også lige tilføjet, at jeg har været ude her i dag. Bare lige for at tjekke for jer andre, om der er makraller nok og sådan noget. Jeg vil ikke høre noget tuderi, om I ikke kan få makraller. Det er simpelthen for nemt. Og tyskerne, de er lidt bagud, det er okay, men altså. Så der er ikke så meget at sige. Det er nu, det gælder. Nu skal vi for alvor have sat svensken bag ved os. Vi er foran 15-11, men vi skal have en komfortabel sejr. Jeg kan også sige, at svenskerne, de havde et møde i går aftes, og de skulle gå i Øresund. Det blev de enige om, det var en dum idé. Det kunne de ikke. Det kan selvfølgelig ikke, fordi halvdelen af deres båd, de kommer 3,5 timer væk. Så det blev ikke til noget. Men jeg tror også, at der er de svenske både, de synes, at det kunne være sjovere at fiske for danskerne. Så de kommer sikkert med derude. Men sådan er vi jo. Det her er jo inklusion, i nu om dagen, og det gælder også for andre nationer. Så, og hvis ellers, herr Tole, skal vi give lov til at forlade havnen klokken 5? Det er herr Tole lige. Og det gør jeg da også. Så sejler markerbåden der 6:30 eller sådan. Så får jeg lige en god lur på vej derud, og så har I nogle fisk klar, når vi kommer. Det bliver skigodt. Så Kim, any messages you need? If anybody has not got their number, Kim's there. If anybody's missing a t-shirt, Kim is there. If anybody is mad about anything, Kim is there. Og ellers så, Nick og Brek, Nils han har lige med. Tunfisk. Yes! Yes! Jamen det er egentlig bare. Ja, hej derude. Det er dagen før. Første dagen. Og så leges der. Det er Jan, der er ved at tjekke gear. Og han skal lave sin egen montage. Dem, der havde stingerne før, har lavet noget, han ikke er tilfreds med. Der ser vi cirkelkrogen. Enormt krog og meget spids. Ja.
Og se det Jule. Det var min hånd. Ja. Det er nogle meget korte stænger. Og der er en ordentlig stiver der. Den bliver bøjet i morgen. Så det hygger vi med. Så er vi klar i morgen. Når står vi op i morgen? Klokken 6? 5? Jeg ved ikke, hvad tid de har sat. Klokken 5 har de tilladt. Ja, der må vi sejle. Ja. Der er vi nok lidt efter. Det er nok det, vi står op, ikke, eller hvad? Ja. Yes. Tun. Over and out for tun.